på banen. I skal i gang med første opvarmning, så man lander solen tømt. Værsgo. Rytter, I skal i gang med næste opgavedel, som er langsom til middeltrav. Værsgo. Næste heat skal holde sig klar. Det er Maja Nørgaard, Helle Stærmose og Nana Mortensen. Tak, ryttere. Vi skal i gang med tredje opgavedel, som er middelskridt. Værsgo. Tak, ryttere. I skal i gang med fjerde opgavedel, som er langsomt til en galop. Værsgo. Næste heat skal holde sig klar. Vi skal tage en håndfarve på, hvis I gerne vil have fået det. Thank you.
sagryttere, I skal i gang med sidste opgavedel, som er hurtigt tyndt. Værsgo. Kom der ikke ned fra der. Kom fortæt indenfor. Kom fortæt indenfor. Hvad? Kom fortæt indenfor græsset. Tusind tak til de tre ekvipager. Nu må I slappe af, kom ned i skridt og forlade banen af den hurtigste vej. Det er sådan, at I tre har vundet en beslag.